Det er dejligt at starte med lidt sang og med lidt H.C. Andersen, og det er en stor fornøjelse for mig at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til politikere, velkommen til biblioteksfolk, embedsfolk og gæster her i Odeon. Odense er jo først og fremmest kendt i hele verden for H.C. Andersen, og derfor var det selvfølgelig også derfor, vi startede med Hist hvor vejen står en bugt. Og ikke alene ligger der et hus så smukt, der kører også en letbane smukt gennem byen. Og Odeon, det er jo græsk, og det betyder for dem af, der kan græsk, det store hvide hus ved siden af letbanen. Og derfor var det jo så passende, at vi også havde den sang, vi startede med Hist hvor vejen står en bugt. Men der er jo meget mere til Odense end H.C. Andersen. Der er rigtig meget andet at komme efter. Det hus, vi er i nu, det er et af de meget store synlige beviser, eller var et af de første synlige beviser på den byomdannelse, vi startede. Her, lige udenfor, der løb der for 10 år siden en gade med 50.000 biler, der hver dag pløjet gennem Odense. Odense var delt op af Thomas Beatrisgade, der i knap 50 år delte byen i to, hvor det var svært at komme over. Det var som at løbe over en motorvej. Så satte man gang i det store omdannelsesprojekt, der var et af de største i Danmark, det der hed fra gade til by. Og nu er gaden lukket, den kører nedenunder noget af den, og så er der kommet boliger, caféer, butikker og også kultur på den gamle gade. Det er et helt særligt område med små lommeparker, dejlige byrum, cykler gående siden om siden, og så hele det gamle historiske kvarter, der ligger lige ved siden af. Odense er en gammel by, den er næsten som en gammel bog, og der kommer hele tiden nye sider og nye kapitler til. Kommer man rundt og besøger byen, så vil man opleve det meget, meget rige kulturliv, vi har. Og selvfølgelig, når man er et sted som det her, så er det selvfølgelig forankret omkring hovedbiblioteket som spydspidsen i det kulturelle liv i Odense. Det er vi stolte af, men vi har også lige et par museer, vi har lidt koncertsteder og rigtig meget andet, der er ved at besøge. Byen er jo gammel, over 1000 år, og blomstrede rigtig op efter det brutale mord på Knud den Hellige. Og selvom det var et brutalt kongemord, så endte det jo med, at der skete under ved graven. Han blev helgenkåret, og byen blev international. Den blev faktisk så international, at ikke alene de katolske lande, men rigtig mange andre lande strømmede til Odense. Der kom munkeordner og nonneordner fra hele Europa, og byen blomstrede op og var Danmarks anden største hele vejen gennem middelalderen, også godt op i industritiden, indtil en mindre by oppe i Aarhusbugten også sådan begyndte at udvikle sig og overhalte os lidt på et tidspunkt, og PT har det der førertrøjen endnu. Odense voksede og er nu blevet en videns- og en kulturby med et rigt kulturliv. I skal ud og se noget af det senere, og blandt andet så har vi jo H.C. Andersen, som vi startede med. Det nye H.C. Andersens hus, der ikke ligger ret langt herfra, bygget af den japanske stjernearkitekt Kengo Kumar. Noget af det kan I komme rundt og se, og der vil også være besøg på blandt andet hovedbiblioteket og andre steder. Der er rigtig meget at se i vores by. Og det er jo også en by, der er bøgernes by. For den første bog, der blev trykt i Danmark, den blev trykt i Odense, af en tysker, der hed Johan Snell tilbage i 1482. Bogen er gammel. Ikke den bog, for den har vi desværre ikke længere, men selve bogen i den trykte form er jo gammel, og vi har været glade for den i mere 500 år. Nu er den også blevet digital og findes på forskellige platformer. Og det er vigtigt, vi holder fast i bøgerne, og hvor vigtige de er. Og det er vigtigt, vi holder fast i bibliotekerne. For bibliotekerne var i gamle dage kun for de få og for de privilegerede, og i dag der er de for alle. Og det er ufattelig vigtigt at holde fast i rundt omkring i kommunerne. Biblioteket gør alt, hvad de kan for at profilere bøgerne og det samvær, der kan være omkring bøger, det fællesskab, der er omkring bøger. Der er to store begivenheder, som man har. Vi har lige haft nu det store bogshow, hvor mere end 500 mennesker var samlet i magasinet, et af vores store koncertsteder, for at hylde bøgerne, hylde litteraturen og forfatterne. Og når det bliver efterår, så kommer magiske dage igen til Odense. Magiske dage lægger sit slør af magi og trolddom ud over byen i efterårsferien og samler mere end 20.000 mennesker, store og små, børn og voksne, klædt ud i alverdens eventyrlige udklædninger fra ind- og udland i Odense. Det er en helt fantastisk festival, som virkelig er for hele familien, og I skulle prøve at komme herned og opleve det. Det hele er fantastisk, og det er styret og opfundet af Odense Bibliotekerne, og det er vi umådeligt stolte af. H.C. Andersens hus bliver som sagt lejlighed til at besøge senere, og også komme lidt ud i området. Og hvis nogen af jer nu i en pause skulle få vilje op til nogle af de beværtninger, der ligger heroppe, så tænk på det store torv heroppe, hvor Sortebrødre Kloster lå.
der var det største skriptorium i Danmark. Så selvom man sidder derude måske og får sig en kold øl, så kan man gøre det med nogenlunde god samvittighed, men er stadigvæk et sted, hvor der har været bøger og litteratur i mere end 500 år. Kulturen er vigtig. Det er nok den største ikke fysiske velfærdsområde, vi har i vores land. Det er også noget, som der er rigtig mange ord omkring, og ikke altid lige så mange penge omkring det. Det håber jeg, at vi bliver klogere på i morgen, også når kulturministeren kommer, at det ikke bare er ord, vi skal høre, men også nogle løfter og nogle ønsker om at forandre noget, for det kræver også noget økonomi at have et velfungerende kulturliv. På vegne af hele Odense er det mig en stor glæde igen at kunne byde jer rigtig hjertelig velkommen til det bibliotekspolitiske topmøde. God fornøjelse.